Nå, hvem man så er i sidste kasse? Et æren? Ja, det vil jeg egentlig også gerne synge om. Isbjørn! Det vil jeg også gerne synge om. En løve? Det vil jeg også gerne synge om. Nå. Løve? Nej, det er ikke løve. Jeg skal væk fra løven. Ja, Den er faktisk helt tom. Nej. Så er den løbet væk. Er I bange for løver? Er I bange for løver, Kristoffer og Kasper? Okay, er I bange for løver? Nej! Der er nogen, der siger... Okay! Jamen... Nå! Du har gemt dig derhenne, din bavian! Er du også bange for løver? Ej, de er altså alle sammen bange for løver? Altså, jeg er ikke spor bange for løver. Er I bange for løver? Prøv lige at se, de fire er altså bange for løver. Men det her er en god løve. Ja, 100% sikker. Er det ikke rigtigt, jer der kender den? Er det ikke en god løve? Det var godt. Kan vi få noget rytme så? Okay. Det er sådan en sang, man godt må hoppe til, hvis man har lyst.